Kontoret ligger jo i Indre København, tæt på Marmorkirken, tæt på Kongens Nytorv, tæt på metroer, tæt på S-tog og tog. Vi er jo en tæt enhed, fordi vi er ikke nogen store virksomhed, så alle kender hinanden. Alle tager hensyn til hinanden, og alle prøver at opmuntre hinanden. Vi har et godt samarbejde på tværs af afdelinger. Og folk er så gode til at hjælpe hinanden og spare med hinanden omkring nye tiltag og nye idéer. Jeg oplever en chef, som er meget fokuseret på, at vi skal have det godt. Han er også rigtig god til at give sin tid til os og sidde og holde de her små individuelle møder med, hvordan har du det med det her, og hvordan går det for dig, og hvad har du brug for mig? De gode chefer, de hænger ikke på træerne. Jeg søger simpelthen en medspiller, som har lyst til at være her, som vil være en del af holdet. Jeg prøver at gøre deres drøm til min, og så håber jeg på, at de vil gøre min drøm til deres.